The black lines. Og velkommen til, hvad vi har designet, kan man vel godt kalde det, på Turks Gameplays Ticket server. Ja, vi har Ante med. Ja, og jeg har glemt, hvor huset er. Du er i huset, ikke også? Nå, nej. Og det her, det er det hus, vi har lavet. Så har vi en hel masse projekttable. Ikke fordi der er noget i dem. Så har vi seng. I kan ikke rigtig bo her, fordi at vi har klemmet det. Så har vi vores diamond generator. Og hvis I vil vide, hvordan er den blevet lavet, så har jeg gjort et eller andet her. Det. Og så har vi lavet en swimmingpool med rigtig godt design. Og så kan man lige tage en snack her. Jeg ved ikke, hvorfor den basalt cobblestone. Det giver ikke rigtig mening. Så kan man gå herind og ofre lidt. Jeg offrer det. Selvom den går ret hurtigt. Faktisk går den så hurtigt, at den ikke... Ja. Men det var sådan set det. Vi har også sprunget lidt nyt rundt omkring. Ej, vi har også lavet Star Wars biograf. Hvis jeg vidste, hvordan at man startede den, så ville jeg gøre det. Jeg might ikke griefet lidt her. Så kan man tage ned her. Og der er vi bare MFSU, som ikke bliver let op. Men ja, det var sådan set det.